Hej, velkommen til. I dag skal vi snakke om, hvordan man plusser brøker eller lægger brøker sammen. Ligesom i vores indledningsvideo, så skal man huske på, hvad en brøk består af. Den består af en tæller og en nævner. Og hvis man skal lægge brøker sammen, så gælder der en regel. Og reglen, den er, at man skal have en fællesnævner, for at man ligesom kan lægge brøker sammen. Fællesnævner, det betyder bare, at tallet for neden her, altså nævneren, skal være den samme på begge de brøker, eller alle de brøker, hvis det er flere end to, man vil lægge sammen, så skal det være det samme tal. I det her tilfælde har jeg prøvet at lave et eksempel her, hvor der står en fjerdedel plus en fjerdedel. Og så kigger man lige ned, ja, det er det samme tal, der står. Der er altså fællesnævner. Og så er det i virkeligheden ret simpelt ikke det samme, fordi så er det faktisk kun tælleren, man skal plusse, symboliseret ved den her bryg, jeg laver her, hvor jeg siger 1 plus 1 over nævneren 4, og det giver så 2 fjerdedel. Så 1 fjerdedel plus 1 fjerdedel, det er 2 fjerdedel. Læg mærke til, at man ikke plusser nævnerne sammen. Den skal man bare med over, lige så snart at man har den samme for neden. Det er noget andet, hvis det er, at man ikke har den samme nævner for neden fra start af. Fordi så skal man til at finde ud af, hvad kunne fællesnævneren så være. Og når vi så nævner begrebet fællesnævner, så er det faktisk bare et tal, som begge nævnere går op i. Så det er jo noget med at kunne sine små tabeller. Og hvis man kigger på den her, jamen vi har en nævner, der hedder 4, og en nævner, der hedder 3. Hvilke tal går 3 og 4 op i? Ja, det mindste tal, jeg kan komme i tanke om, det er tallet 12. Altså, så vi kan lave en fællesnævner, der hedder 12. For at man ligesom så kan lave en ny fællesnævner, så skal man det, der hedder forlænge brøken. Og forlænge brøken, det betyder bare, at man ganger med et tal i både tæller og nævner. Og så skal man så finde ud af, hvad for et tal skal jeg gange med, hvis jeg gerne vil have 12 til for neden. Hvilket tal skal jeg gange med 4 med for at få 12? Ja, det er 3. 4 gange 3, det giver 12. Og det er det, der sker i den her bryg. Jeg har min fjerdedel her, den ganger jeg med 3, både for oven og for neden. For når man forlænger en bryg, så skulle man altså huske at gange både i tæller og nævner. Og det har jeg gjort her med tallet 3. Den anden bryg her, tredjedelen, ja, hvad skal jeg gange en tredjedel med, eller tallet 3 med for at få 12? Ja, det er så 4. Så har jeg ganget med 4 for oven og for neden, og dermed forlænget min bryg med 4. Den her bryg har jeg forlænget med 3. Ja, 3 gange 1, det er 3, og 3 gange 4 er 12, så den bliver altså til 3 tolvtedele. Så når jeg forlænger en fjerdedel med tallet 3, så bliver den til 3 tolvtedele. Den her forlænger jeg med tallet 4, og den bliver til 4 tolvtedele. Fordi 3 gange 4 er 12, og 4 gange 1 er 4. Nu har jeg, ligesom i eksempel ovenover, 2 nye brøker, som har fællesnævner. Og så kan jeg ligesom heroppe bare plusse tælleren sammen og tage min nævner med over. Og jeg siger 3 plus 4, tager 12-tallet med over, som er min nævner. Og 3 plus 4, det er 7. Og så giver det 7 tolvtedele. Så en fjerdedel plus en tredjedel, det er altså 7 tolvtedele. Og sådan kan man arbejde med det, når man skal lægge brøker sammen. Se med i næste video.